Men hvad er så tværfaglighed? Ja. Et hvert fag rummer nogle metoder og metodesiden og en erkendelsesside. I hvert fag rummer nogle arbejdsformer på den ene side. Det er fordi, der er sådan en brønd. Jeg står og tripper på sådan en elbrønd dernede. Det er derfor, jeg går lidt rundt her. Men altså, der er en arbejdsform på den ene side, og nogle erkendelsesformer på den anden side. Og de her erkendelsesformer, det er altså indsigter og strukturer og begreber for at gribe og begribe den omverdenskategori, som kunne hedde matematik, eller musik, eller historie. Så når man skal prøve at tænke tværfaglighed, så plejer vi at sige, at en funktionel tværfaglighed, det er, når flere fags arbejds- og erkendeformer arbejder sammen, enten for at løse et problem, eller for at se en vision blive til virkelighed, eller i den her kontekst, at prøve at skabe ny viden. Og det er jo det, der sker, i hvert fald, når IDEA, de prøver på at sætte folk sammen i nogle solution camps op i Aalborg, hvor der kommer rigtig mange forskellige folk og studerende og lærer noget af hinanden. For det er så nemt at blive enige, når man er inde i samme faglige paradigme. Så skal man opnå nye vækstområder eller nye forståelser, så bliver man så nødt til at bruge flere fag for at få en dybere analyse og nogle mere perspektivrige indsigter. Kvartrup, han siger, at kreativitet ikke som kunstneren, men kreativiteten opstår, når man kan gå ud og gå bag om fænomenet og forholde sig nysgerrigt til fænomenet. Hvorfor er det, vi gør, som vi gør? Forholde sig kritisk til sit afsæt her. Det er den sidste viden af tredje orden. Og der vil jeg lige bruge et ord, som hedder serendipity eller serendipitet. Og det betyder, at man kan forvente det uventede. Og der er det altså klogt at kunne løfte op og ture og forvente det uventede. Og som didaktiker, der er jeg selvfølgelig interesseret i at finde ud af, hvordan kan man iscenesætte, at nogle mennesker, at man tilskynder nogle elever, nogle studerende til at lære noget. Hvordan kan man aftvinge, at der er nogle folk, der kommer med nogle systemer, hvor de lærer tværfaglighed af forskellige ordner og, tværfaglighed og viden af tredje orden. Det gælder altså om at sætte nogle forskellige mennesker sammen, end vi inviterer flere fagligheder sammen, som jeg nævnte på Solution Camp. Sharma, han peger på, Claus Otto Sharma, at det, der møde med de forskellige professionskulturer, gør, at der sker noget, når man skal løse noget sammen. Så jeg tænkte en del på, hvordan kan man iscenesætte tredje ordens iagttagelse, altså den kreative iagttagelse. Det mener jeg, at man måske kan gøre ved at som underviser læse sig ind på nogle forskellige fagligheder, som har nogle skæve og nogle atypiske måder at se verden på.